bjerg. Hvis du overvejer at blive kok i et liv, så kom herned og sving lidt rundt med en grøntsagskniv. I stedet for at sidde derhjemme og dyrke dit lørdagsliv og bruge hverdag på at drikke dig stiv. Hvis du drømmer om et mere fyldt køleskab og har æder på som hegn for dødenskab, kan du hook op og tilberede det vildeste mad og til at kappe og til at skaffe, så længe alle krusene ikke snavs. I vores køkken kan du blive en stjerne. Så kom ned og giv den gas på et rivjern. Du vil jo gerne, hvis du har en kartoffelskræller, der ofte driller, lukkes du af junk food for lortet celler. Kan det let komme til at koste en halv trill, om det er lige så skøjet som man kører på en rusten knallert. Men her kan du få frokost og morgenmad for en flad tyver. Det smager så godt, du næsten føler du flyver. Yeah. Jeg elsker at lave den mad til dig. Meld dig nu til, hvis du vil være som mig. Café-linje-swaggen er alt for sej. Det hører på køkken-chatten. Jeg elsker at lave den mad til dig. Meld dig nu til, hvis du vil være som mig. Café-linje-swaggen, du ved det holder. Yeah, vi laver mad, motherfucker.